mig med din datter. Nej, må du ikke. Hvad er du imod det? Det er da bedre end dig. Kom igen, og så gift dig med din datter. Ja. Hvad? Jeg skal lige på logo. Ja, eftersøgning. Jeg ringer sgu til hende. Silda. Hej skattemus. Skal vi mødes på ingen i dag? Ja, okay. Klokken 9. Precisely. Julie Ho. Vil du være kærester? Ja, men der er problemer med din far. Jeg er ligeglad. Åh, Kasper. Hvad laver du med min datter? Jeg skulle da op til en julekage. Held og lykke med at slippe ud af den her. Åh nej, jeg skal vinde modgiften. Jeg har fundet modgiften. Jeg har fundet modgiften, min elskede. Jeg er så glad for at se dig, skatter. Jeg er også sammen Where med no dig, skatter. disguise for me. Come into the open when it's cold outside. Am I here in vain? Hold on to the night. There will be no shame. Always I wanna be with you and make believe with you and live in harmony, harmony, all love. Åh, Jens! Nissen! Den så little støvledans. Åh, Jens! Okay, godt. Jeg har fundet modgiften. Gift mig med din datter. Må du ikke. Hvad er du imod det? Det er da bedre end dig. Og din slags. Kom igen. Gift dig med dig.